Det er Alex fra AK Entreprenørservice og Screenflex i Rønnede. Vi er en primær nedrivningsforretning med miljøsanering, jordforurening og kloakarbejde. Ligger i på Industrivej 46 i Rønnede. Herfra der driver vi også Screenflex, som er vores miljøplads, eller erhvervsmæssig genposition, kan man kalde det. Hvor vi har fokus på øget genanvendelse af affald og sådan nogle, både farligt og ikke farligt affald. Til genanvendelse og brændbar, og der er vi producerer en del flis. Vi har i 2015 blev vi kassette, og håber vi også kan gentage succesen i 2016. Vi beskæftiger godt 35 medarbejdere, og har udgangspunkt her, som sagt, fra andet af. Meget af vores arbejde ligger i fra Køge og Enager og Nordsjælland, men vi vil rigtig gerne lave meget mere lokalt, og der arbejder vi på et samarbejde med blandt andet Faxe Kommune, selvfølgelig, der er naturen, når vi ligger her. Hvor vi godt kunne tænke os at byde noget bedre ind på nogle af de opgaver, der ligger hernede lokalt. Derfor er jeg også aktiv i de lokale erhvervsnetværk, blandt andet Business Faxe, hvor at jeg synes, det er en positiv måde at kunne have indvirkning på sin egen hverdag og på vækst og de udfordringer, som vi også står med i forretningen, blandt andet alle de her miljøtiltag og sådan noget, der kommer hele tiden. Jamen, der er det rart at have et netværk, man kan spare med, og der er Business Faxe en god samarbejdspartner. Og jeg håber på sigt, at jeg kan yde noget mere i det, og være en større del af netværket, og den vej over. Lidt om fremtiden, kan man sige, der er vi gået ind i et nyt marked, der hedder flis, altså bioflis og brændsel, som vi kan producere en 20-30.000 tons af om året, forhåbentlig. Prøver at hive fat i noget flere af de lokale virksomheder, så vi kan få skabt noget vækst. Vi har været med i Grøn Omstillingsfond, hvor vi har løst nogle fokusområder på øget genanvendelse, blandt andet lavbånd, og har været med i 2-årigt projekt. Og det er lykkedes at komme i hus, så vi vil altid gerne gøre det bedre. Så det er Alex fra AK